Vi vil råde jer alle sammen til at høre rigtig godt efter, da det her digt det har en virkelig interessant pointe, og ja, håber I nyder det. En helt almindelig dag kan være svært at definere. Men mest af alt kan det være svært at acceptere, At det kan gå begge veje, mod godt, og skidt at Danmark vokser. eller går for lidt, Vi starter med det gode. frem for det onde, Det er nok det, de fleste. faktisk kan rumme. En dag ude i fremtiden, en jeg en veluddannet herre, der kan gå med oprejst pande, uden at der er noget, der nærer. En god leder og en formel frontfigur, der bygger op omkring fællesskab, men mindsker diktatur. Jeg vil være en leder med sans for humor og ironi. At det er folket vil have, og det er det, de kan lide. Jeg vil gøre Danmark til et sted, hvor alle kan holde ud at være. Uden den mindste bekymring om, hvorvidt landet kan bære. Et egoistisk syn på fremmedhed og forskellighed, så vi kan fokusere på liv, glæde og kærlighed. En gang ude i fremtiden sidder jeg på gaden. Sidder dag ud og dagen og tigger for mad. En hvad jeg er. Sidder fri. Ej. Taber her i livets spil. Samfundet gjorde mig til den, jeg er blevet til. Dødsstraf i Danmark, det var, hvad vi fik. Og CO2-svineri fra den nærmeste fabrik. Pia K. ved magten, 100% danskers. Ingen indvandrere i Danmark. Det er da helt til grin. En gang ude i fremtiden, der skal der være plads til alle. Forskellen på rig og fattig, den skal falde. Guld, blå, rød eller hvid, det er fuldstændig lige meget. Vi har vores ytringsfrihed. Den, der i dag bliver brugt anstændigt, det der for få år siden var ret så nødvendigt. Jeg sidder på magten og styrer mit land. Med en fantastisk struktur, der er i god stand. Sammen står vi stærkt, og sammen står vi alle. Jeg kan høre mit fædreland kalde. En gang ude i fremtiden er vi alle væk. Alle os i det forkerte betræk. Os, der er lidt for specielle til det her sted. Os med en anden tro, seksualitet. Eller os, der bare gerne vil være i fred. Os, der kæmper for, hvad vi kan lide. Jeg synes, det er klogt noget værd svineri. Jeg ser mig selv som fortabt i dette land. Mit hus en papkasse. Mit tøj. De øverste på toppen er jo pisselig glade, og hvis der ikke sker noget snart, så bliver der ballade. Vi står nu her, hånd om hånd i sagen. Og håber og tror på, at vi kan redde dagen. Vi står sammen, Store, små, tykke, tynde. men vi må slutte her, for nu skal det begynde.